prøvet at shoppe udsalgs-BH'er, og så tænkt, der var ikke nogen i min størrelse. Så skal du lige lytte med her, for jeg har en lille trick. Når du normalt går efter BH'er i for eksempel 85E, så kan du faktisk gå efter BH'er i de 3 her størrelser, og så være heldig, at de alle 3 passer dig. Fordi når man går en omkreds op, så skal bogstavet ændre sig til et nummer mindre. Og lige når du går en omkreds ned, så skal den blive et nummer større. Fordi i de 3 her er skålen nøjagtigt ens. Det er kun omkredsen, der er forskel. Og så kan man jo være heldig, at for eksempel en BH er lavet lidt mere løs end normalvis, eller omvendt lidt mere stram, så kan man være heldig, at man kan ramme og få den helt rigtige BH i alle 3 størrelser. Så brug tippet, når du shopper BH'er, og du kunne jo shoppe BH'er på huslose.dk, fordi der har vi udsalg lige i øjeblikket. Vi ses!